Hej knipper. Jeg er her på mit rimelig svedige hotel i Mexico. Det ser sådan her ud. Der er noget seng der, og der er sådan noget propeller i loftet, og aircondition, og alle mulige fede badeværelser. Boom. Og så er der nogle andre fede ting ved det. Det er for eksempel sådan her. Nu ved jeg sgu ikke, jeg kan ikke rigtig se, hvad I kan se, men altså kokosnødder, palmer, hængekøjer. Det hele, det er sådan, det er rimelig lækkert sted at være faktisk. Et tropeparadis, vil nogen måske sige. Der er også alt muligt hav. Det ligger 100 meter den vej. Og det er sindssygt billigt. Og det er faktisk totalt til grin. Jeg betaler cirka 3.000 kroner om måneden i husleje. Det er 100 kroner om dagen. En tur-retur-billet til Mexico koster cirka 5.000 kroner. Jeg bor lige nu på en ø, der hedder Isla Holbox. Et rigtig lækkert sted. Der bor jeg på det her hotel, som koster 50 kroner om dagen. Og der er fucking rengøring og room service og nye håndklæder og rent tøj på sengene og alt muligt lækkert. Jeg plejer at betale 100 kroner om dagen i husleje, nu betaler jeg 50 kroner om dagen i husleje. Det vil altså sige, at jeg sparer 50 kroner hver dag. Efter 100 dage, så er denne her flybillet faktisk tjent hjem. Det forstår jeg ikke, hvorfor du ikke går i gang med at gøre. Måske ikke med det samme, fordi Danmark er ret svedigt, og jeg er ked af, at jeg ikke kan være hjemme hos jer. Men du kunne jo gøre det til vinter, for eksempel. Så lige leje din lejlighed ud, eller opsige dit lejemål. Og så kunne du lige fise til en eller anden sydhavsø, og så sidde dernede i 3 måneder. Du kan eventuelt tage din SU med, eller finde ud af en eller anden måde, hvor du kan arbejde online. Jeg har min SU med, og det er super svedigt, for man skal ikke møde op på universitetet, og det er helt kanon. Og jeg håber, at du kan finde på noget, der er lignende svedigt. Her er regnestykket. Jeg ved ikke, om I kan se det. Vi knippes ved.